ville have noget bumsecreme. Har du noget bumsecreme? Ah, det ser mig! Der får du kaffe. Ah, han er da meget lækker, ham der. Kan I høre? Mine patter, de spiller for jer. Jeg tager den sidste svamp. Må man ikke? Nej. Han vil have den. Nå, men jeg har en veninde, eller eks-veninde, der hedder Ida. Jeg kan nemlig ikke lide hende mere, så jeg er en klar kælling. Nå, og hun havde en kæreste, der hedder Mike. Ham spurgte jeg, om han kunne lide mig. Sagde han ja til kager. Hvorfor kunne han det? Det er jo spørgsmålet. Og så sagde den gusten æderkop, der sidder oppe i vinduet. Hvor er æderkop? Nej, hvor har jeg? Ja. Det er jo det. Hvor? Og i vinduet ser jeg din dumme kælling. Okay, din fede sminkedukke. Passer. Det gør jeg ikke! Okay. Kan I høre nogen så? Ja. Det kan være, det er nogle drenge. Med kærester. Nu går jeg lige ud og score dem. Ej, jeg er for dum til at åbne en dør. Det kan jeg nemlig ikke finde ud af. Ja. Fuldstændig blondine, selvom man kan blondine. Jeg er klar med alligevel. Nå. En dag tabte jeg mine patter. Fordi jeg gik på slankekur. Skulle jeg ikke passe mine trøjer mere? Nå. Men ham der Mike, ikke? Nu er Ida bare helt vildt sur på mig, ikke? Så nu er det sådan en kæreste med kun mig. Så ligesom få dig et liv, ikke? Host, host. Total spasser. Altså, helt ærligt. Og ligesom ingen, der har noget liv. Håber, de bliver voldtaget af en mand. Eller en dreng. Anton, bindestreg, er, bindestreg, min. Så jeg er nemlig klam som en klam en. Jeg er nemlig usekset, fed, har svamp mellem dellerne. Man kan... Hun har fodvorter på tæerne. Jeg har fodvorter. Jeg har fodvorter på tæerne. Hvor mange har jeg? 7. Sagde det. Klart. Jeg har 7 fodvorter på tæerne. Nå, jeg er vant til at leve med det. Jeg har gjort hele mit liv. Er det klamt? Kender du noget behandling for svamp mellem dellerne? Du bliver nødt til at tage til Grønland for at finde min navle. Der er lang vej mellem mit fedt. Du bliver nødt til at tage til USA for at finde min klitoris. For den ligger langt bag min ordentlige hud. Du bliver nødt til at slå græsset først. Altså, i røven. Ja, for jeg har nemlig mega meget røvskæg. Man kan flette det. Ja. 2 gange. 3 gange, faktisk. Hvis jeg vil lave nogle lidt tyndere fedt. Nå, men jeg er jo så mega fed. Og jeg kan ikke tage, at der er nogle veninder, som er falske. Men det er de jo heller ikke. Eller jo, nej. Det er bare mig, der er falsk. Jeg er klam. Og jeg har den klammeste veninde. Min prinsesse. Som bruger størrelse A30. Ingen gang. De sidder nemlig for hun har fuglebryst, og hun ligner lort. Hun ligner George Bush med de øjenbryn. Hun er ved at skovse mig en jold. Det kunne man ikke seriøst. Nå.
Tudelu. Det skal man lige kunne se. Tudelu.